Stol på karneval, skulle i gang. Godmorgen og velkommen til en lørdag. Dejt, eller søndag er det nok, når I ser det. Men jeg kom til at sidde og redigere og lade Camilla så en lille smule for længe, så det der med, at vi skulle ud og se det der karneval lige i starten af parade noget, ja, det missede vi. Men i stedet for, så vil vi gøre klar til, at vi skal ud i Bilka, lige forhandle ind. Og så tror jeg, vi finder noget at spise derude sådan til middag her. Ja, og inden dag, der tror jeg lige at tage et bade. Jeg tror, at vi er tiltrængt. Camilla siger, at lugter. Ja. Ja. Så er det ved at tage et bade. Og nu går turen til Bilka. Jeg tror, vi skal købe hele Bilka, faktisk. Ah, okay, godt med det. Vi skal spare lidt, og så bare nøjes med at købe mad i stedet for. Ah, men det var virkelig dejligt med et bad. Jeg føler lidt, at det er... Jeg er renset. Ah, jeg er på vej derhen. Hvorhen? Derhen. Ah, det er ikke det samme. Ej, hvor den fin, skat. Hvornår har du fået den? Tyrkiet. Tyrkiet, mand. Tyrkiet. Det er rigtigt. Du for real? Den er rigtigt. Ja, jeg kan godt se, der lukker dig derovre. Butikken har fødselsdag. Men det kan også godt være, at folk de bare kun vil paraden, og så tager de hjem. Nå, det er rigtig mange, der gerne vil, fordi at du skal give 500 for at komme ind i Kildeparken. Er det 500? Ja. Jeg troede, det var mindre. Nej. Nå. Jeg er nødt til at sætte prisen op, fordi at... Crazy. At oprydningen, den koster over 1,5 millioner. Og jo flere mennesker, der kommer, ja, okay, jo mere lort skal der ligesom rulles op. Shit, man. Ja, der kan man bare se. Noget væk nu. Ej. Der plejer at stå sådan en lille skilt, det er ligesom Hollywood, sådan hvor der står det, så plejer det at være en lille bogstav eller andet, hvor der står Aalborg. Kan du nu have fjernet det? Så ved man ikke, hvor man er. Jeg er skuffet. Så skuffet. Hallo, du må gerne køre mere end 4 også. Vi er på motorvejen. Væk med dig. Vi kunne køre 110, og han må køre 80. Amen. Jeg tror, det første, vi gør, det er at finde noget at spise, måske. Ja. Jeg tror, det er det bedste. Jeg ved ikke, om spillet er sådan med, men det er Playstation Move, men jeg tænker, hvis ikke... Det er 7,5. Ja, det er sådan... Hvad handler det om? Det kan være, det er sjovt på nogen gang, fordi jeg tror ikke, vi kommer til at købe Playstation 4, så bruger vi bare det her. Ja. Men så er det, du har bogen foran dig, filmer den, så i via fjernsyn, så kan du se, så alle hvad side du på, så kan du trylle alverdens ting frem. Ej, hvor sjovt. Jeg tænker, kunne det ikke være sjovt til 7,5 kroner? Vi skal bare lige høre, om spillet det er med. Det var et billigt spil, 7,5 kroner, og så kan vi bruge det til, når Nora engang kommer. I sådan et magispil, men det kan I se senere. Fint, de er faktisk ret så fine, dem der. Var det sådan, at din mor kan sy? Jo, men den er sådan, at min mor kan sy. Noget af den stil i hvert fald. Jo, det kan hun godt. Jeg tror stadig, hun har skabelonerne efter at lave det. Det er da meget sødt, det der. Jeg kan også ikke være vandet.
Den nu. Ej, jeg synes, den kjole, den er pænere. Hvor er det fint? Nej, altså ikke den der, men den her. Ej, ja. Hør, man selv kan besidde og sætte ind. Nice. Det er meget sjovere. Hmm? Skal vi have den med giraffen? Jo, hvis vi har den. Hvilken den gule der, lige? Ja. Hvilken vi helst vil have? Ja. Jeg tror, vi tager sådan længere henop. Nå, mysli bar. Ah, jeg tror, du vendte bare sådan mysli. Så vi kan få noget med sådan i... Jeg ved ikke, hvor mange der er i den her. 5 bar, det er lidt alt, men de tror, de er ret dyre. Ja. Godt, der er smørchokolade, vi ikke have. Nyder, gider ikke have. Dem, der ved ikke, om er god. De her vanilje nogle er ret gode til gengæld. Skal vi tage 2 af dem? Det må godt få dem med nødder. Jamen det må du gerne. Skal vi op og se, om vi kan finde noget yoghurt, vi kan spise? Nej, vi skal have den. Det er jo lige nu, vil du have det? Ja. Jamen okay, så velkommen til børnehaven. Skal det, så kom med. Ja, der er 2 etager i. Jamen det er en helt ny verden, hva'? Så kan vi have noget mere mælk med. Det er godt, at vi lige skulle have en ind. Ja. Nu vil vi lige forkæle os selv på en lørdag. Hvad er det, vi skal have? Gætter på, at du skal have en musik. Ja, men jeg kan ikke huske, det er det, du vil have. En frappe. En frappe. Jeg ved ikke, hvad det er, men det er nok... Camilla siger, det måske er noget milkshake-agtigt noget, ja. Som man får ind i det der paradis i. Og efter det, så er det, vi kører hjem til... Jeg kører hjem, afleverer tingene, og så kører over efter svigermor, fordi hun skal have bilen igen. Hun skal på arbejde. Er det nok, Camilla, skat? Den er virkelig god, den her. Den smager af noget, den her. Kan du svare mig på en ting, skat? Ja. Jeg ved ikke, om du selv lader mærke til, men... Inde i bilkassen, der lagde jeg mærke til, der var så mange små piger, der havde meget høje kærester. Altså virkelig mange lige der, synes jeg. Ja. Altså der var mange af dem, de var mindre end dig og pigerne og drenge, de var højt med mig eller højere end inden mig. Mm-hmm. Jeg tænker bare, kan det godt blive lidt træls? Sådan højdeforskel, at man nærmest skal til at gå på hook, hver gang man skal kysse. Så det gør ikke noget, der er højdeforskel, men nogle gange så kan man godt undre sig en lille smule over, at Hightower og frygten Mus, de lige skal være kærester, men sådan det. Åh, for helvede. Der skal lidt mere banke hovedet op i. Og vi er videre igen. Der var 3, der var 4, der var 5. Fulde mennesker, der var 6, der var 7, der var 8 fulde mennesker, der var 9, der var 10, der var 500 fulde mennesker, og lidt flere ved karneval. Jeg har 65.000 til gangen. Okay, så lidt mere 500, men 65.000 fulde mennesker. Ja. Så er jeg glad for, at det ikke er mig, der skal ind og tons rundt med alle de fulde mennesker og drikke og... Nej, det er faktisk ikke mig. Hej, det er spejl. Vi vil til at få rullet lidt op. Jeg starter ud, og så kommer Camilla nok lidt bagefter. Hun skal lige lægge lidt ned. Det er sådan er det at være gravid. Jeps. Man får lidt ondt i lænden, når man bliver gravid. Sjovt nok, at man får lidt større mave. Ja, men så gør jeg det hårde arbejde, og så kommer du og hjælper sig, ikke også, skat? Første omgang overstået med opvask og det hele. Ja. Nu venter vi lige til den er færdig, og så tager vi nummer 2. I mellemtiden, der vil jeg lige prøve det her. Se om det ikke... Måske kunne være noget engang til, når Nora kom. Jeg ved godt, hun lige skal være lidt ældre, men det kan være, det er lidt sjovt. Spil. Og en bog. Så det. Og bogen ser ud til at være god, godt børnevenlig, skat. Store tykke sider, der ikke bare lige kan blive foldet. Så jeg tror, det er noget, Nora godt kan. Skal vi sgu ikke klage for 7,5 kroner? Det er lige til at komme og sove, hva'? Jeps. Prøv at tænke, det vi lige har fået her, det har vi købt til 7,5 kroner inden Fætter BR. Det er et røverkøb. Nå, det er derfor, jeg skulle sige, hvorfor i alverden? Ja, det tror jeg. Jeg tænkte også, hvorfor gør den det? Det bliver, når man gør sådan noget. Så bliver det for... Men du er heldig, at jeg bare er professor. Hvis vi
skulle have sat på engelsk i stedet for. Allerede har fundet en bog. Ja, men nu er den indstillet, som nu hun står i. Ja. Den er dækket til af støber. Du må være den første elev i mange år, der har taget den frem. Hvor i biblioteket fandt du den? Åh, haha. Det ser ud til, at der er post til dig. Lad os se. Hvad så hvad? Ja. Denne elev har fået tilladelse til at hente et eksemplar bog og spille i den forbudte sektion. Aha. I den forbudte sektion. Nå, man tager det så. Forbudte sektion? Hvordan i alverden fik du tilladelse til det? Ah, en Ravenclaw, hva? Jeg går ud fra, at du ved, hvad du gør. Kom så. Jeg har trykket nu. Lige umiddelbart tror jeg, det er meget sjovt sådan for en bitte en. Men nu må vi lige se, når det først kommer i ordentlig gang. Grunden til det her spil, det ikke er for voksne, det er... Så gør der bare det. Whoops. Bum. Så kan man få den til at svæve herinde. Prøv at få kroppen til at lande sikkert på bogen igen. Okay, det var så ikke sikkert det der. Efter at sidde og tosse rundt med det der, så vil jeg sige til et barn, at det er faktisk et okay spil, vil jeg påstå. Og jeg tror, der er masser af sjov med det i hvert fald, men det er ikke et spil for mig. Men det var heller ikke derfor, vi købte det. Jeg beklager ikke, at I har fået snakket så meget og fået vlogget helt så meget, som jeg gerne ville. Men vi har gæst på besøg. Camilla Sviane. Jo. Og jeg synes, det er lidt underligt at vlogge, mens hun er her. Men vi har valgt at hygge lidt, så vi tager lige hurtigt hjem og henter hendes computer og lidt ting. Så kommer hun her på overnatter. Så laver vi party hardy heroppe uden alkohol, mens de andre til karneval. Så det er... Så jeg kommer ikke til at vlogge mere i dag. Men ellers, tusind tak fordi I så med. Pas godt på jer selv. Vi ses i morgen. Sanam anam anam Pierre Paul Jacques Autumn.